Vi har nu her i videoen fortalt jer om, hvordan udviklingen er foregået i Limfjorden, fra at være et biologisk meget rigt område til at være et mere fattigt og ensartet område med hensyn til plante- og dyreliv. De tre amter samarbejder om en overvågning af Limfjorden, blandt andet med skibet Limgrim. I 1950'erne var Limfjorden et biologisk rigt farvand til glæde for hele befolkningen. Men siden er Limfjorden gået hen og blevet et mere fattigt og ensartet farvand med hensyn til dyreliv og planteliv. Det er især udledningen fra landbruget, der nu præger udviklingen. Limfjordsamterne ønsker denne udvikling vendt, sådan at vi kan vende tilbage til tilstanden fra 50'erne. Med hensyn til kvælstof og fosfor kan amterne ikke gøre så meget selv. Det er især Folketingets ansvar. Folketinget har i begyndelsen af 80'erne og i slutningen af 90'erne vedtaget to miljøplaner, der skulle mindske udledningen. Og det er også sket her ved Limfjorden, men vi har ikke fået den virkning, som vi gerne vil, og man arbejder derfor nu med en miljøplan nummer 3. Vi synes ikke, det er tilfredsstillende, at det kun er nogle forholdsvis få blåmuslingefiskere, der kan have glæde af Limfjorden. Vi vil gerne have mange flere, skal have glæde af det. Vort mål er at få mere ålegræs i Limfjorden. Få ålegræsset til at vokse ud på dybere vand ind til 4 meter. Vores mål er at begrænse iltsvindet, som man kan høre om hver sommer, så der kun vil være iltsvind ganske få steder i forholdsvis kort tid. Vort mål er at få renere vand. Lykkes det, så vil vi få bedre bestande af de fiskearter, der kan leve i Limfjorden. Til glæde for erhvervsfiskerne, til glæde for fritidsfiskerne, til glæde for lystfiskerne og alle os andre, der også nyder Limfjorden.